Hej, jeg hedder Marie Christina, og jeg fik sådan lige lyst til at prøve at stille lidt ind på, hvad er det lige, vi skal vide lige nu. Og det, som jeg mærker og er kommet frem til, det er nok en besked, som mest er henvendt til kvinder, og i hvert fald også mig selv. Det handler om ro og lidt pause, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi kommer i gang med, det kan man nok ikke sige. Vi implementerer nogle pauser og noget ro i vores liv de næste par dage, eller måske de næste par uger. Det er sådan, at mange af os har været igennem en meget turbulent sensommer og efterår, og nogle har måske, det synes jeg selv, jeg har været i et turbulent år. Og det er ligesom om, at de er sådan ved at vende en lille bitte smule nu. I hvert fald er der sådan åndehuller, hvor man ligesom kan mærke, at tingene er sådan ved at falde lidt til ro. Det har i hvert fald føltes meget voldsomt i energien hos mig. Og det ved jeg også, at der er mange af mine kunder og veninder og sådan noget, der snakker om, at det har ikke været et super fedt 2014, eller let, vil jeg sige. Så mange af os har kørt i sådan et totalt underskud af energi, og nu føler vi, at nej, nu har vi overskud. Men det der faktisk er i det er, at fra at have været under normalen det meste af tiden, så er vi lige røget op på normalen nu. Og det føles som om, wow, nu er der energi, og så må jeg i gang med at lave en hel masse ting. Og det er ikke særlig smart, som jeg mærker det. Det, der er rigtig, rigtig smart lige nu, det er at ligesom bare nyde, at lige nu er vi på normalen i forhold til, hvordan det føles energimæssigt. Og når vi er der, så er det, vi kan tanke op. Vi kan ikke tanke op, når vi ryger under stregen. Så når vi er på stregen, så er det meningen, vi skal tanke op. Så lige nu er det virkelig vigtigt, fordi I måske, eller du måske lige føler det her, nu er der lige lidt overskud, så skal jeg også lige have ordnet det og det og det, og få sat det her projekt i søen og få gjort det her. Og det er ikke, jeg siger ikke, eller jeg fornemmer ikke, at det kan man ikke gøre måske i næste uge eller næste uge igen, men lige nu er det faktisk sådan, at jeg bliver bedt om at sige, at tag det roligt, hold nogle pauser, lad være med at gå på mega streng diæt, eller starte et kæmpe løbekursus, eller andet stort projekt lige nu. Det er tid til lige at slappe af og nyde, at der er ved at komme lidt energi ind på kontoen. Og når du gør det, så kan du fordoble den her energi. Så pas på med ikke at rende ud og bruge det lille overskud, som du synes, du har nu. Og det er faktisk også sådan, for jeg ved, når vi holder de her pauser, og lige slapper af, så får vi meget mere energi til at få gjort de her ting, og vi når faktisk det samme. Og pauser, det betyder ikke, at så skal man ligge sig på sofaen og lave ingenting, men pauser, det er sådan, hvad er det, du godt kan lide at lave? Er det, nu kan man ikke lige, eller det ved jeg ikke, det er der måske nok nogen, der kan gå i haven. Jeg gør det ikke selv, men det kunne være bage, gå i haven, læse bøger, gå ture. Det er fuldstændig meget. Bare ligesom tage en pause fra alt det her trummerum op i hovedet. Find nogle ting, der gør, at du slapper sådan fuldstændig af og bare er lige her og lige nu. Så det var lyden til jer, bare lige her den næste uges tid. Husk at holde et par pauser fra jeres hverdag. Og nyd jer selv. Det er også sådan, kan jeg mærke, skal jeg sige til jer. Nyd nu for helvede jer selv. Skal der lige bandes. Men ja, det var alt for den gang. Og så vil jeg lige sige, at her i november og december, der har jeg 40% på clairvoyance, som jeg lige er begyndt at tage op igen, og det er super fedt. Så hvis du kunne tænke dig sådan lidt lækre budskaber her, inden 2014 er slut, så kan du gå ind på min hjemmeside mariechristina.com. Det var det. Kan du have det godt? Hej.